I den her del af min pencast vil jeg kaste mig over anvendelser af Rice's sætning. Fordi det viser sig, at flere af de resultater, som vi tidligere har vist i det her kursus, nu også kan vises som simple anvendelser af Rice's sætning. Vi kan blandt andet vise, at ETM er uafgørbart. Vi kan vise, at regular TM er uafgørbart. Men der er også ganske mange andre interessante beslutningsproblemer om Turing-maskiners sprog, som kan vises at være uafgørbare. Og det kan alt sammen gøres temmelig let ved brug af Rice's sætning. Lad os starte med ETM. ETM, det var jo sproget. Så er der nogen her. Vi spørger, om en Turing-maskinens sprog er det tomme sprog. Og hvordan kan vi håndtere det? Jo, det her det svarer jo til S tom. Som var den her egenskab. Og den her. Den har vi jo set, det er en ikke-trivial egenskab. Så den får vi helt gratis, at ETM er uafgørbart. Parises it. Lad os prøve at tage regular TM. Regular TM. Ja. Og nu det var. Det var sproget af alle de Turing-maskinbeskrivelser. Hvor at sproget genkendende Turing-maskinen er reguleret. Og det passer jo med. Egenskaben er regular. Altså familien af alle de regulære sprog. Og det vi så tidligere i dagens pencast, det var, at det her det var en ikke-trivial egenskab. Så igen kan vi påkalde os Rice's sætning. Og lad os prøve at tage endnu et eksempel, og det er et, vi ikke har set før. Lad os hive fat i beslutningsproblemet givet. En Turing-maskine M er eller M et kontekstfrit sprog. Hvad var det nu, det var? Jo, parameteren, det er M. Det her kan beskrives som, du kalder det CFL til M, som er sproget bestående af alle de Turing-maskinbeskrivelser. Hvor at eller M er kontekstfrit. Og jeg påstår, at til det her, der svarer egenskaben SCFL, som er klassen af alle kontekstfri sprog. Og jeg kan da nemt komme i tanke om, at SCFL er en ikke-trivial egenskab. Hvorfor kan jeg nemt indse det? For det første, det er klart, at et hvert kontekstfrit sprog er genkendeligt, så det her det er en klasse. Af kontekstfri sprog. Og jeg kan finde et sprog, som er med. For eksempel A-ente, B-ente. Det er i hvert fald et kontekstfri sprog. Det findes i SCFL. Men jeg kan også så hurtigt finde et genkendeligt sprog, som ikke er med. A-ente, B-ente, C-ente. Kan man hurtigt vise. Ikke er kontekstfrit. Så SCFL er en ikke-trivial egenskab. Og derfor
så får vi, at CFL til M er uafgjort. Så det var endnu et eksempel, og det er et nyt et. Lad os prøve at tage et mere, som måske ikke er helt så oplagt, for det er måske ikke så oplagt, at vi har med en sprogklasse at gøre. Og det, jeg hiver fat i her, det er beslutningsproblemet. Givet en Turing-maskine, M, vil M, der accepterer strengen A, A, A. Og parametren her, det er jo M. Og det er kun M, der er parametren. Det her, det svarer til sproget A, A, A til M, som er sproget af alle de maskinbeskrivelser, hvor at M accepterer A, A, A. Så tænker nogen, at svarer det til en sprogklasse? Ja, det gør det faktisk. Det svarer faktisk til sprogklassen S, A, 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 så, som er klassen i det sprog L, om det gælder, at L er genkendeligt. Og strengen AAA er element i L. Og det er ikke så svært at se, at SAAA er selvfølgelig en klasse af genkendelige sprog, for det er den per definition, sådan som vi definerer den. Og det er klart, at jeg kan hurtigt finde et sprog. L1, det kunne bare være sproget af den ene streng AAA. Det er helt klart et sprog, der ligger i klassen AAA. Jeg kan også hurtigt finde et genkendeligt sprog, der ikke er med. Sproget er drengen AAB. Det er helt klart et genkendeligt sprog, som ikke er med i SAA. Så derfor må AATM være uafgjort. Så kommer der noget andet, og her er det, at nogle mennesker, de bliver sådan lidt forvirret, fordi nu definerer jeg, her kommer et beslutningsproblem, det er givet en Turing-maskine M, er eller M, så et afgørbart sprog. Og så er nogen, der tænker, det må da være et afgørbart problem. Nej, det er det nu ikke. Parametrene i det her beslutningsproblem, det er M. Og det svarer til AFG til M. Sproget af alle de Turing-maskinbeskrivelser. Om det gælder, at L og M er afgørbart. Og det her, det svarer til sprogklassen SAFG, som er klassen af alle de afgørbare sprog. Og det er nogenlunde klart, at SAFG er selvfølgelig en klasse af genkendelige sprog, fordi et hvert afgørbart sprog er genkendeligt. Og jeg kan sagtens finde mig et sprog, som er med. For eksempel sproget af alle strenge over A'er. Det er selvfølgelig et afgørbart sprog. Det er med i SAFG. Men jeg kan også sagtens finde et sprog, som ikke er med. Det kunne være ATM. Det er da i hvert fald ikke et afgørbart sprog. Så derfor så har jeg et AFG TM afgørbart. Lad os lige tage et sidste eksempel. Her til sidst vil jeg kigge på palindromproblemet. Det er beslutningsproblemet givet.
en Turing-maskine M. Vil M da acceptere et hvert palindrom? Og parametrene her, det er jo M. Så det her beslutningsproblem, det svarer til sproget pal til M, som er sproget af alle de Turing-maskinebeskrivelser. Om det gælder, at M accepterer et hvert palindrom. Og det her, det er selvfølgelig uafgørbart. Og det kan vi vise ved hjælp af Rice's sætning. Hov, er der nogen, der siger, hvordan kan det være, at det her er uafgørbart? Det er da nemt at finde ud af, om en streng er et palindrom. Ja, det er det. Men det er jo ikke det, som det her problem handler om. Det er det et problem om Turing-maskiner. Om en Turing-maskine accepterer et hvert palindrom, og måske også andre strenge end det. Det her, det er et problem om inputsprog for Turing-maskiner. Det svarer til egenskaben S-pal, som er klassen af alle de genkendelige sprog. Og L indeholder alle palindromer. Og det er klart, at SPL er selvfølgelig en egenskab, fordi alle sprog i den her klasse, de er genkendelige sprog. Så det er en egenskab, og den er ikke triviel, fordi der er et genkendeligt sprog, som i hvert fald er med. Sigma stjerne, det er i hvert fald et sprog i SPL. Og alle palindromer er sigma stjerne, der er også en masse andet sigma stjerne. Og det tomme sprog, ja, det er i hvert fald ikke sådan, at alle palindromer er med i det tomme sprog. Så det er ikke i SPL. Så det her er en ikke triviel egenskab. Der er nogen genkendelige sprog, der er med. Der er nogen genkendelige sprog, der ikke er med. Så derfor så har vi et palindromer til M, som vi havde herovre, pal til M. Det må være uafgørbart. Igen en konsekvens af Rice's sætning.